nogle mennesker. Jeg vil godt have Lave sådan noget med dem sådan. ikke andet end at spænde dem op. Jeg vil godt have dem. Okay, jeg vil lave en lille bitte eksperiment med dig. Hvis det er i orden. Ja. Super. Jeg har taget en lille ven med her. Ja. Tak skal du have. Jeg vil bede dig om at være fokuseret. Kig på ham. Rigtig godt. Hvad har du med nu? Jeg vil sige, at det skal gøre sådan her.